lige var med mig til min første, så fik vi forhøjt værst. Det er meget værd, så det er ikke noget. Det lader vi bare være med så. Ej, hvad sker der? Ah! Ekstra point. Det bliver noget tyngdeskænd. Jamen, jeg opfatter ikke sådan nogle ting. De der begreber, det siger mig sgu ikke så meget. Det er det, jeg tror, der bare rundt. Ja, ja, det der, du ved godt, det gør. Hold kæft. Det er har du en taekwondo? Har du ikke noget? Har du? Har du aldrig trænet taekwondo? Aldrig? Aldrig. Ikke engang haft en enkelt time. Så der har kunne du holde videre. Ja, det er ikke lidt det. Meget. Og så alligevel, så er det jo lidt. Du ryster meget om det. Hvad? Jamen, du ryster meget. Bare når kommer med til stævlen, skal vi sgu sidde og lære mega meget. Jamen, det kan man nemlig. Det kan man sagtens. Men der var alligevel mange ting, jeg ikke vidste, som holdleder skulle vide jo, altså, kan man sige. Det er meget. Man lærer det, der var. Det gør man nemlig. Sidste kampe inden vi skal i kampepause er på bane 1, 100.
Thank you.